Hvilket Tatto-produkt er det rigtige til dit varmesystem? Hvordan skal den rigtige Tatto-opsætning se ud for dig? Hvilket Tatto-produkt, der smartest styrer varmen i dit hjem, afhænger af dit varmesystem? Har du kun radiatorer i dit hjem, der får strøm fra et centralvarmesystem eller fjernvarme, så er Smart Radiator Thermostat X det rigtige valg. Hvis du også har en kedel eller varmepumpe, kan du også styre disse smart med Tatto. På den måde sparer du så meget energi som muligt. Regulerer du din varme med en kablet termostat, så har du brug for Smart Thermostat X til at gøre din opvarmning smart. Til både Smart Thermostat og Smart Radiator Thermostat fra Line X skal du bruge en Thread Border Router, som for eksempel Tatto Bridge X. Hvis du allerede har en Thread Border Router derhjemme, kan du tilslutte Tatto Smart Thermostat til den, uden Tatto Bridge X. I større lejligheder eller huse kan du øge rækkevidden med flere broer. Hvis du har en varmepumpe, kan du udstyre den med Tatto Heat Pump Optimizer X. Det er sådan, du kan skabe intelligente tidsplaner, der er skræddersyet til din daglige rutine. Så enkel er effektiv opvarmning. Vigtigt at vide. Du har ikke brug for en Tatto Bridge til Heat Pump Optimizer X. Bridge-funktionerne er allerede indbygget i dette produkt. Hvis du har et klimaanlæg eller en luft-til-luft varmepumpe, er Smart AC Control perfekt til at opvarme eller afkøle dit hjem på en smart måde. For at udnytte energibesparelsespotentialet fuldt ud og maksimere komforten, kan du udvide opsætningen med passende produkter. For eksempel med flere Smart Radiator Thermostat X til at styre flere radiatorer og flere rum individuelt. Eller Tatto Wireless Temperature Sensor X, som måler temperaturen præcis der, hvor det er vigtigst for dig, og lader dig styre flere radiatorer i et rum med én enhed. Med flere smarte termostater X kan du styre endnu flere zoner. Bemærk, at Tatto Line X-produkter ikke kan bruges sammen med tidligere produktgenerationer som Tatto V3 Plus eller ældre i det samme hjem. Tatto hjælper dig med at spare energi til de vigtigere ting i livet.